Det første, der kom til mig, var, at der var et af digtene, hvor at jeg fik en melodi i hovedet, eller der ligesom opstod en melodi i mit hoved, som jeg syntes passede til det digt. Det er digtet, der hedder Din lille grønne bil. Og det var ikke sådan, at jeg syntes, at digtet ikke var færdigt eller ikke var fuldendt alene i ordene. Det var mere som et supplement, eller ligesom hvis man for eksempel har bagt boller, og så ligger noget klæde omkring. Altså bollerne er bagt. Det er bare sådan en måde ligesom at pakke dem nænsomt ind, så de ikke bliver tørre og sådan noget. Evighedsblomst. Husker lyden tydeligt. Farfar viste hvordan. Først dyppede fingeren i vand. Spyt kunne også gå an, så længe farmor ikke så det. I starten skete der ingenting. Så pludselig, på et øjeblik, var spisestuen fyldt med englesang, der kunne tænde lyset i kirken overfor. Hentet i Prag. Tilbage dengang, man ikke rejste så ofte. Tildelt sin plads på det runde bord, som også havde været en bryllupsgave. En evighedsblomst på fjeldet. Med blomst, måske helt til september. Basic Emotions er en digtsamling, jeg har skrevet. Og udover det, så har jeg så valgt at sætte den digtsamling op som en teaterforestilling, som bærer samme navn. Det har udgangspunkt egentlig i min uddannelsesmæssige baggrund som psykoterapeut, hvor vi på et tidspunkt i uddannelsesforløbet gik igennem gestaltterapiens grundfølelser. Så der er sådan en faglig teori, som har ligesom defineret de her 5 basic emotions, eller 5 grundfølelser, om man vil. Og ud fra den teori, så hedder det så, at der er de her 5 grundfølelser, ligesom man kan kalde det, grundfarver, og ud fra de 5 følelser kan der udspringe sig alle mulige andre følelser, eller det kan være en sammenblanding af det hele. Og det er følelserne sorg, seksualitet. Frygt. I don't dare. I'm too insecure. Vrede. Glæde. Jeg vil egentlig selv karakterisere det som hvad kan man sige, 25 snapshots taget inde i mig, som viser nogle øjeblikke, nogle stunder, nogle highlights af mit følelsesregister. Din lille grønne bil.
Jeg ventede på dig hver dag. Kiggede efter din lille grønne bil. Fandt på leje. Opfandt mennesker. Historie til husene uden for vinduet. Lavede glukhuller i isblomsterne på ruden. Tegninger i duggen fra min ånde. Jeg var sikker. Du ville komme. Hente mig. Helt sikker. Havde jeg tvivlet bare lidt. En sjælden gang imellem. Kunne mine øjne se så meget mere. Konceptet. Et gratis postkort fra stativet nede på caféen. Lavet som en tegneserie, farvet i pastel. Forelsket stråler deres blik. Mand og kvinde ved et bord. Manden i hånden, en æske med en ring. Jeg elsker konceptet som udgangspunkt. Jeg kan bare ikke overskue tanken om kun at knalde den samme person hele mit liv. Manden kigger forarvet. Det er sådan noget meget drengene plejer at sige til hinanden. Så lad os snakke om noget andet. Mand og kvinde ved et bord ser forelsket på hinanden. Roses and tulips. She like it over here, she like the way I do it. She wanna live big, so I put her on to it. I know what your girl like, I know what your girl want, I know what your girl like, want. She said she like a boss, Carlos, you know what you shot it like a boss, so let's like a few. I know what your girl like, I know what your girl want, I know what your girl like, want. Jeg har 5 koreografer på forestillingen. De har fået digtet udleveret, hele digtsamlingen rent faktisk, men så kan man sige, fået det her digt, eller de digte stukket i hånden og ligesom sagt, jamen prøv at dykke ind i dig selv og mærk, hvor det taler ind i dig og din historie, og hvad du ser for dig, hvad du mærker, og hvordan vil du vise det for et publikum. Og også på den måde stadigvæk, så det er på, uden at jeg dikterer, men så jeg stadig sådan, føler, det taler ind i mig, men også, at det kommer fra et ærligt og autentisk sted for den enkelte koreograf og de dansere, som skal være med. Altså, der, hvor jeg kan mærke, det er rigtigt for mig, når jeg arbejder, så er det den der følelse af, at jeg ligesom sidder med en klump ler i hånden, og så former jeg et eller andet ud af det. Og så det, der ligesom gør, at det transformerer sig for at være en klump ler til det, jeg gerne vil have. Jamen, det er det der med, at energimæssigt, altså ligesom sådan, ånder liv i det. Ligesom kan man sige sådan hele skabelsesberetningen i det at ligesom gå fra at være ler til at blive et menneske. Altså fordi der er den der magi. Og den oplever jeg, det er den, jeg oplever, når jeg samarbejder med nogen. Jeg synes jo,
Jeg synes, jeg kan skabe noget selv til en vis grad, men jeg mærker helt klart også en begrænsning i at sidde med noget selv. Altså eksempelvis, ja, lave en digtsamling, det er meget introvert, meget indadvendt, men hvis jeg skal få det til at vokse, hvis jeg har brug for, at det skal blive større, så skal jeg give det fra mig. Så skal jeg brede det ud. For at få noget til at vokse, så skal jeg give slip. Altså jeg vil sige, det der nok har gjort, at jeg har fået de impulser til at transformere digtsamlingen til en forestilling også, handler om, at jeg har haft mere overskydende energi i de følelser, end der var rum til i digtsamlingen. Jeg kan mærke, at der var stadig noget at hente i den arbejdsproces. For jeg synes, digtsamlingen står helt fint alene. På den måde er den fuldendt som selvstændigt værk. Forestillingen handler mere om at få sådan ligesom evalueret på de følelser, om man så må sige. For det bliver meget tydeligt for mig, som jeg medvirker ikke selv på scenen, så når jeg sidder og instruerer og ser det udefra, så er det ligesom at få afspillet mit eget følelsesregister foran øjnene på mig. Og der får jeg en hel masse nye indsigter omkring mig selv. Gud, der er nogle ting, der simpelthen bliver mere tydelige for mig. Gud, er det sådan, min relation er til min mor? Er det sådan, min relation er til min far? Min familie, mine venner, til mig selv, mine egne reaktionsmønstre. Fordi det at se forestilling, det bliver som at få holdt et stort spejl op foran mit indre jeg. I get insecure. I start to flirt. Meet somebody who proves to me. In that moment, I'm okay. Beyond being caught in every life, contact, all flames, only to see what the answer. Afraid. Bange for at blive forladt, når du ikke ringer tilbage hurtigt nok. Ikke skriver det, jeg håber. Vil se dine venner i stedet for mig. Så kort er det styrt ud i det tomrum, at ingen vil have mig. At jeg flytter med din bedste ven. Næsten gik i seng med din bror. Lyver, fordrejer, så jeg kan være anstændig. Menneske, retfærdiggør, skjuler. Jeg ikke tør. I don't dare. I'm too insecure. Jeg kan bare bøje min pegefinger sådan her, men jeg tror, hvis jeg øvede mig rigtig meget, så ville jeg kunne være i stand til at sådan isolere. Det kender jeg folk, der kan i hvert fald. Ikke? Jeg kan det med min store tå, sådan her.
Men det er sådan, det er den her sådan, følelse af, at hvis jeg prøver den side af livet, så sætter jeg også mig selv i en anden kontekst, og vil komme til at lære noget om mig selv. Og jeg er helt sikker på, at det vil være berigende. Hey, pourquoi t'as fait ça, putain? Je te faisais confiance, moi. T'es qu'une salope merde. Dernière fois que je te vois. Putain, mais je t'ai, c'est là. Ah! Bjørnen. Du ved det ikke endnu. Du kender ikke bjørnen, der venter dig, når du kommer hjem. Til vores hjem, som jeg holder så pænt. I sirlighed ses papirkurven igennem. Kunne aldrig finde på bare sådan at smide ud. Overraskes, glæder mig til et ophold på Scandic for dine optjente bonuspoint. Undres, da vi kysser farvel. Tror på surprise natten igennem, mens bjørnen vender på sig, mens jeg selv går i hi. Du har prikket til bjørnen, jaget mig bort, end ikke jeg kan beskytte dig nu. Hvad du gør mod mig, giver dig til 10. Du får ingen tid at løbe på af bjørnen indeni. Jeg føler det som at surfe på sådan en stor bølge af kærlighed, når jeg er i den proces. Og det synes jeg er rigtig rart. Og samtidig, når jeg så undersøger noget, som ikke er rart, altså fordi det er bestemt ikke den varme bølge af kærlighed, jeg oplever, når jeg går ind i min frygt, eller i min usikkerhed, eller i min sorg. Jamen, grund til, at jeg så alligevel gør det, det er den der følelse af, at hvis jeg ikke gør det, så bliver jeg ved med at være ufri. De smukke drenge. Duften af hud, varm af solen, giver øjnene mod til at lukkes i. De smukke drenge danser med hænderne i vejret. Et polaroid er nu i det perfekte øjeblik. Steget op af havet, sendt hertil fra himlen. Deres første daggry, som ikke har en pris. Forvandlet bliver den verden, som før var tung af gæld, bestøvet af det smukke, som findes uden grund. Et svar er uden spørgsmål, huskes uden ord, som øret vækkes af en hvisken,
danser drengene på ny. Tell the DJ turn it up, let the DJ bring it back. Tell him play the shit again, tell him that you like that, like that. Oh, Trey, I ain't got too reason to be here, man. All the bottles pop bottles. I know it's somebody's birthday. Right now, right now, right now, right now, right now. It's somebody getting drunk, dude. Right now, right now, right now, right now, right now. Yeah, bitch, we in the club like I own that bitch. Shawty dancing like she on that bitch. Bad bitches never hold back. Send me a picture where your phone at. I only came here for 2 reasons. I can't buy. All the gang for the bitches and the drinks, bitches and the drinks, bitches and the drinks for the bitch. Came for the bitches and the drinks, bitches and the drinks, bitches and the drinks for the bitch. Came for the bitches and the drinks, bitches and the drinks, bitches and the drinks for the bitch. Came for the bitches and the drinks, bitches and the drinks, bitches and the drinks. Baby, get your glass up. Came for the bitches and the drinks. Baby, get your glass up. That's what I came for. Altså, jeg tror, et af de vilkår, der hører med til at være menneske, er, at det tror jeg egentlig, er, at man bliver aldrig født helt fri. Altså, der er en begrænsning i den frihed, fordi vi simpelthen skal dø alle sammen på et tidspunkt. Så uanset hvor frit og levende det hele føles, så er der et punkt, hvor det stopper. Det er det eneste, kan man sige, vi kan være sikre på, når vi har fået tildelt gaven, som er livet. Og uanset jeg ved det nok så meget med min bevidsthed, så kan jeg mærke, at inde i mig, følelsesmæssigt, har jeg rigtig svært ved at acceptere det. Altså, jeg synes, det er en meget hård og ikke 100% retfærdig deal, det her med, at jeg har fået livet, og prisen for livet, det er, at jeg skal betale med livet. Det har jeg enormt svært ved at forlige mig med. Kys. Jeg gav dig et kys. Mere skulle der ikke til. Foran den blå himmel. På stranden. I blæsevejret. I råleje. Du så dejlig ud i det stærke lys. Så stærkt at tiden så tit står stille. Selv nu i dag, midt i januar, hvor jeg møder dig helt tilfældigt, står du på stranden i det stærke lys og venter på endnu et kys. Jeg vil rigtig, rigtig gerne leve. Jeg har ikke lyst til at skulle herfra. Og samtidig så bliver jeg også nødt til at skulle se i øjnene eller acceptere, at det skal jeg. Og jeg siger så til mig selv, at for at den deal, den pagt, der ligger i det her med at få tildelt livet, at for at gøre det mere retfærdigt, så skal jeg også sørge for at få noget ud af livet. Så skal jeg sørge for at bruge den gave, det er at have fået livet, som jeg ser som et stykke ler. Men så skal jeg bruge den gave til at ånde liv i det, så der kan skabes noget liv. Det gør det mere acceptabelt for mig.
Og når det er sagt, hvis jeg havde muligheden for ikke at skulle dø og kunne få lov til at leve altid, så ville jeg helst det.